Jeg har bare set en. Nu har vi reddet i den her... Nej, vi skal ikke galopere. Nu har vi reddet i den her skov i lidt over et år. Og jeg synes, den er dejlig. Og jeg elsker at møde andre mennesker. Om det er ridende, gående, cyklende, eller der skal være plads til os alle. Det er jo sådan set fint nok. Når det så er sagt, så er der altså bare noget, der ikke helt er så godt i den her skov i Spærrestrup. Der var et edderkopsblind. Lækkert. Mumminum. Og det er selvfølgelig længere fremme. Det her. Det er jo en ridesti. Der er spring på. Der må man foranledes at tro, at folk kan komme travende eller galopperende. Der er aldrig nogen, der har kunnet springe et spring skridtene. Der har man så lige valgt at lave stoppedigel. Vi skal ikke nedad. Nej. Der har man lige valgt at åbne en sti ned til det der CrossFit. OCR. Ja, det er noget skidtdigel. Okay. Og det synes jeg jo er lidt... Nej, vi må ikke gå derud, Digel. Det synes jeg er lidt topfacent, fordi det giver sgu da nogle farlige situationer. Når jeg kommer galopperende, og herre fra Danmark lige pludselig vader over stien. Og tro mig, det er sket. Ikke at jeg er kommet galopperende, men at nogen pludselig er gået over stien. Det er ret utrygt. Kæmpe klaphat, der har fundet ud af at lægge det der. 10 point til dig, og en klapsalve. Nå, det kan jeg så ikke. Her har vi endnu en springsti. Ja, vi skal lige udenom. Og sjovt nok lige derinde, der ligger også sådan en CrossFit-station. Der er trækasser og alt muligt lort, man kan kaste med. Snore, man kan... Jeg ved ikke, hvad man kan med dem. Og så hapse vapse. Der var sjovt nok lige stien, man skal gå igennem for at komme derind. Lige hen over ridestien. Igen. Folk kommer nogle gange i et lidt højt tempo. Perfekt. Total klaphat, der har designet det der.